Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg og Ludvig Christian bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I ikke skal tage seriøst. Hvis I ikke har set forrige episode, så kan I se den ved at finde linket nede i beskrivelsen. I dag der skal vi kigge nærmere på Jackstyle og Jesus Bankers seneste sang, Golf B. Først og fremmest den hjemmeside, som de har købt deres bil fra. Den er ikke sikret. Det er fandme en god start, drenge. Hey alle sammen, der følger mig. Hvis I vil købe en bil, så bare tjek den her hjemmeside ud, som jeg ikke har tjekket op på, om er sikret, inden jeg foreslog den til jer. For fuck jer. Yeah. Desuden, den bil, jeg købte, det ligner den bil, man skal fikse i Job Simulator. Prøv lige at se proppen, den er klar til at blive trukket ud, ligesom i spillet. Forresten, hvis I lige hører ham her synge, og jeg så lige tager hans stemme og putter på Benjamin Jensen. Hey, folkevogn. Tyste stil. 43.000 for en brugt bil. Jeg sværger, hvis det er endnu en Jensen, jeg skal døje med på YouTube, så begår jeg selvmord. Hey, du der, hvis du er en Jønsson, så skal du bare vide, at jeg har sat et link nede i beskrivelsen til den her sang, jeg har snakket om i dag. Jeg ved, I er Jønsson, og jeg har det med at plage om shoutouts, når man glemmer det. Både til når det er noget, I selv har lavet, og noget, I tror, I har lavet. Ej, nu skal jeg nok lade være med at træde med i det. Jeg skabte sang i virkeligheden. Ej, nu skal jeg nok stoppe, undskyld. Forresten, når man både lyder som Benjamin Jønsson, og samtidig ligner Nikolaj Stockholm, så hjælper det der med at se hård og sej ud, ikke en skid. Til jer, der ikke kender ham Nikolaj der, så se lige det her, og så vil I vide, hvad jeg mener. Ej, ja, det man kalder et erotisk Buddha. Nå, skal vi ikke lige høre noget af det, de synger, så vi kan komme med noget feedback? Det er Golf 5 for 2K9, og ikke så meget at sige. Nå? Jamen, mit job, det er done her. Hej! Lige inden jeg går, de snakker rigtig meget om, at de har købt bilen i stedet for at lease den, for at vise, at de er rigtig rige. Men alligevel så tager de ned til den tyske grænse for at spare penge. Altid ud efter opmærksomhed, hva, Jax? Det ved man specielt, fordi du altid skal stå på det højeste punkt i din sang, så alle kan se, hvor sej du er. Nå, det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at den gav et godt grin, og hvis den gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Derudover, så må I også meget gerne følge mig på mine sociale medier, der er nede i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i min næste video.